Hvem er du? Jeg var undervisningsministeriet. Kan du fortælle mig noget om de tre fortællertyper? Ja, det kan du tro. Der findes tre former for fortællertyper. Jeg-fortælleren, tredjepersonsfortælleren og den alvidende fortæller. Hvad der karakteriserer jeg-fortælleren er, det er en upålidelig fortæller, der selv deltager i begivenhederne. Derfor kommer indre syn, og det er jeg-fortælleren, der komponerer og har motiv til at fortælle. Tredjepersonsfortælleren er midt i begivenhederne, og der kan både forekomme indre og ydre synsvinkel. Tredje person fortæller, at han havde adgang til flere personers synsvinkel, men ikke alle. Det har den alvidende fortæller derimod. Den alvidende fortæller betragter begivenhederne, men deltager ikke i dem. Oveni kan alvidende fortæller også vurdere begivenhederne. Nej, hvor spændende. Tusind tak. Nu kan jeg vinde 10.000 kroner. Det er meget så lidt. Yeah!